Træk sværet ud af stenen i Roblox. Hey dudes, det er Kaptina. Velkommen til Pull a Sword, hvor jeg håber, at jeg sagde, at jeg ved, at jeg er min. Den er rigtig, rigtig god. Vi starter stærkt ud med 20 strength og tager Excalibur. Excalibur er det fedeste svær, ikke også? Det fedeste svær, man kan trække ud af en sten. For hvis man trækker Excalibur ud, så er man kongen af England eller sådan noget. Det fedeste svær. 2, 1. Vi er ikke stærke nok til at trække Excalibur. Vi skal starte med det her skraldsvær her. Starter Dawn Sword. You ready for this? Så summer lige mig. Jeg har ikke engang trænet nu. Jeg har gjort. Og jeg har allerede trukket et første... Okay, slap lige af. Der er folk omkring dig, ikke også? Nu har vi et svær. Ah, genial. Slap dig. Så skal battle dig. Okay, men måden du får... du bliver stærkere, ikke også? Det er ved... Skal man... Okay, jeg kan bare klikke. Jeg klikker bare på alt muligt her. Så vi kan opgradere vores mus, eller? Lige nu har vi den der. Okay. Jeg får 2 speed, jeg får 2 strength per klik. Så det er en start, ikke også? Det er en start, men det her, det er ikke nok. Det her, det er ikke nok. Det her Heartsbane Sword, det er heller ikke nok. Sword of Essence, det er heller ikke nok. Kotetsugutsu Blade, det er heller ikke nok. Excalibur, det kommer heller ikke til at være nok, men det er en start. Det er en start. Okay, så hvad er vi på nu? Vi har det der strength, så kan vi gå herover. Så vi tager den næste. Får vi 3 strength per gang nu? Okay, fint. Fint her, men det her, det er slet ikke nok. Det her, det er bare én måde at komme videre på, ikke også? Vi skal også have æg. Vi skal have tonsvis af... Roblox-æg. Vi skal have Roblox-æg. Det kommer vi til, ikke også? Men når vi gør noget som helst, så er der lige nogle gaver. Vi kan claim... Hvad? Vi kan claim 100 strength. Det gør vi sgu da, mand. Claim 3 wins. 250 strength tager vi også. Vi får en Boku om 7 sekunder. Boku? Okay, så vi allerede får vores første pet, eller? En Boku. Hvad kan den? Den giver gang 3,5. Nu får vi allerede 10 per... Oh my god. Okay, vi kan allerede skifte den der. Vi får 10 per slag nu. Okay, men det er ikke nok. Det er ikke nok. Der er en ting mere, vi kan nemlig. Vi gør det her i codes, og så skriver vi release. Fordi det var en ting, tror jeg. Nu fik vi et split doggy pet. Hvad for en fisk? Okay, den er fed. Den er fed, men nu får vi 23,8 per hook, mand. Slam! Lad os gå tage en smog, okay? Så er vi i gang, ikke også? Og vi er klar til den næste. Whoopty. Så har vi alle startup-klikkene nu. Og jeg går ud fra, at vi er allerede klar til den her. Vi er allerede klar til den her, er vi ikke? Det tror jeg nok, vi er. You ready for this? Click to pull. Nemt. Hvor mange wins fik vi? Jeg så det ikke. Men vi har 16,2 wins nu. Det betyder, at vi kan købe vores første æg. Men gider vi købe de her bitte små æg? Vi skal som minimum... 700. Det er meget federe. Jeg kan også give 150 Robux for denne her. Jeg kan godt lide de her spil. Du kan ikke se noget på skærmen, fordi der er bare alt muligt, der sker på skærmen hele tiden. Goddamn, burde vi egentlig have autotrain bare på hele tiden, så den bare smadrer løs? Jeg tror nok. Det er derfor, man jo ikke stresser af. Nej, det er nemt det der. Okay, vi kan også købe den her. Vi kunne også købe et kongeæg. Vi burde købe et kongeæg. Det er 600 Robux, vi ikke får igen. Men vi køber et kongeæg i hver verden, vi kommer hen. Det er planen endnu, ikke også? Thank you for the product. Skræsserne. En legendarisk ultimate et eller andet. Ultimate Black Dominus. Den giver gang 22. What the? Stop. Autotrain off. Jeg kan ikke følge med mere. Okay, fedt. Yes, så kan vi tror jeg tage den her. Sword of Essence. Sword of you going down, man. Ja, jeg tror nok. Hvordan? Okay. Skal vi altså den her? Den kan vi videre med os, så kan vi ikke. Sword of Kotetsu. Vi lader som om. Vi lader som om, du har en chance. Farlig. Og så giver vi en lækkert. Sådan, Sword of Kotetsu, mand. Så får vi 2,7000 per klik lige nu. Og sindssygt spil. Vi går opgradere til den næste. Jeg tror nok, vi kan. Så får vi næsten 3000 per klik lige nu. Auto train on. Oh yeah, men vi skal have 15.000 wins for at komme videre. Lige nu har vi 346, så vi håber lidt Excalibur kommer til at gå sindssygt. Hvem World Boss? Hvad for noget? World Boss! Vi skal battle mod den mørke prins. Dark Prince, you go down, man. Oh my! Det er vi ikke klar til endnu. Det er vi ikke overhovedet klar til endnu. Vi har en gift mere. 500 strength. Ja, vi skal have en Dominus. Demonic Dominus. Så ved jeg, om vi er klar. Hvis vi spiller i næsten 2 timer, får vi en Bushiro. Okay, det kommer til at ske. Der er også noget, der hedder event lige nu. Vi kan få magt med æg. Vi kan få et gratis magt med æg. Vi kan enten hatch det gratis, eller vi kan betale 129 Robux. Jeg kan vide, hvad jeg vælger. Hatch for free. Well, you can't... Vi skal spille i 25 minutter. Når vi spiller i 25 minutter, så kan vi få et gratis magt med æg. Det kommer til at ske. Det kommer 100% til at ske. Det er helt sikkert. Okay, men lige nu er vi nødt til... godt lige stoppe det der. Slap lige af. Vi kan equip den sidste. Ja. Og jeg tror, vi er klar nu til Excalibur, som er final boss. Jeg skal gå ud fra, at world bossen er final boss. Må det så være, ikke også? Excalibur, han er kongen af England. Oh yeah. Vi har fået Excalibur. Hvordan er den? Har du den, Enos? Nej, tror ikke, du har. Du har stadig den her nede. Du summer lige mig. Der er nok nogen, der har brugt Robux, hva'? Ja, det er der i hvert fald. Jeg kommer for dig nu. Det ved du godt, ikke også? Du kan godt selv mærke, det kan du ikke. Jeg kommer for dig nu. Er du klar?
Jeg har 1 million strength. Okay, det er en battle. Det er en battle. Det er en kæmpe battle. Det er en battle, som vi vinder nemt. Den mørke prins er nede. Jeg føler godt, vi kunne have fået flere wins, eller vi skal bruge 15.000 for at komme videre. Men inden vi kan gå videre, inden jeg føler, at vi skal gå videre. Så okay, vi kan vælge, hvad for nogle svær vi bruger her. Fik vi ikke Dark Prince Sword? Han har da et svær, der er endnu federe end Excalibur. Det føler vi på. Okay, det fik vi så ikke, vel? Det fik vi så ikke. Men det vi også skal i det her spil, ikke også? Vi skal rebirth. Og lige nu kan vi rebirth en. Goddammit, okay. Og så mister vi det hele. Og så kan vi rebirth igen. Ja. Okay, vi kan rebirth mange. Okay, nu skal vi bruge 1000 wins mere for rebirth. Nem. Men først, okay. Så nu rebirthed vi, så får vi det der. Det er slet ikke nok. Fik jeg ikke 20.000 før eller sådan noget? Okay, det ved jeg ikke. Det er også lige meget. Det er også lige meget. Vi er i gang, ikke også? Vi er i gang. Den her, det er den eneste, vi kan få, eller det er den næste, vi kan få lige nu. For at få den, skal vi have 5 rebirth, så skal vi have Moonblade og Akilla. Jeg ved ikke, hvordan vi får Akilla overhovedet. Der er også noget, vi kan crafte. Light Broly. Så skal vi bruge 28 pieces. Jeg ved ikke, hvordan man får en Light Broly, vel? Hvad er en Light Broly? Giv mig Light Broly. You can now claim the space egg. Giv mig den. Hvor er mit space egg? Helt seriøst, hvor er mit space egg? Du skal ikke sige, at jeg kan claime et space egg, uden at fortælle mig, hvor mit space egg er henne. Jeg går fuldstændig i banjo. Okay, dig nede i kommentaren lige nu. Hvor er Comkeens space egg? Fordi det lyder super fedt. Okay, hvis du ved, hvor mit space egg er henne, ikke også? Det er mit space egg! Lad lige meget. Lige meget. Jeg har fundet space egg claim. En legendarisk mere. En mega alien. Den fed. Den stinker. Den er lidt bedre. Det er stadig min Ultimate Black Dominus til 600 Robux, der er klart den bedste. Sjovt nok. Og mens jeg lige får wins nok til at komme videre til næste bane, så vil du lige støtte kanalen ved at subscribe til den lige nu. Hvis ikke du allerede har gjort det, hvis du har gjort det, tusind tak for det. Vi nærmer os stadigvæk 200.000 k. Du kan blive en af dem, der gjorde det, inden vi ramte 200.000 k. Og sige, du er med fra starten af rejsen, fordi 200.000, det er bare starten. Videre til den næste. Så skal vi pull out Excalibur og en. Hvad gør du overhovedet? Altså helt seriøst, vi kan ikke autofight dig, vi kan ikke få dit svær. Du betyder ikke noget for at komme videre fra den her verden. Hvad kan overhovedet? Ingen ved det, men vi er nået til lava-verdenen. Okay, lad os lige se, hvad der er af svær herinde. Det starter med Dark Sword, der skal være 9 millioner. Magma Sword, lidt federe. Lion's Tooth, hvor meget skal være der? 600. Vi skal have 6 milliarder for Longclaw. Vi skal have 80 milliarder for Nightfall Sword. Det er sindssygt spil. Så vi skal lige se. Nu kan vi købe et æg. Okay, så æg herinde koster 1000 Robux. Okay, så skal det hedder Floydboss være et genialt æg. Og så skal vi have noget, der er 30% chance for en Legendary. 30%? 30%? Vi kan godt ramme 30%. Vi kan godt ramme 30%. Jeg sagde det. Vi kunne godt ramme 30%. Der er kun 10% chance for den der episke. Men er det en fejl? Det der er en fejl. Det der er i virkeligheden en mythic. Okay, lad os lige se, den vi rent faktisk fik. Var en hack doggy er rimelig fed. Den er rimelig fed. Lad os se, hvor meget får vi for 18.000 per klik. Og vi er lige startet, ikke også? Vi har også claim gift. Den ved jeg ikke. Er den fed, den der, eller? Hvad var det? Den der? Den rører ikke engang på. Så den er ikke fed, ikke også? Okay, så hvad har vi herovre? Der vil klikke, så vi kan allerede equip den der. Nu får vi 50.000 per det her. Okay, vi er oppe og få 140 per klik lige nu. Jeg tror allerede nu, vi godt kan sige, at vi godt kan klare Dark Sword. Så lad os lige prøve en gang. Nemt. Okay, hvor mange? Jeg så ikke, hvor mange wins det fik. Vi fik okay mange, tror jeg. Lad os se, hvad får vi det? Okay, vi får 40.000. Med 40.000 kan rebirth. Hvor mange gange, tror jeg? Rigtig mange gange, tror jeg. Okay, vi kan rebirth, så vi nu har så mange. Okay. Vi kan equip den sidste nu. Så vi er allerede på den sidste. Det vil sige, vi får 221.000. Okay. Hvad skal vi have for den her sætte? 66 millioner. Nemt. Okay, meget værd. 66. Det har vi nu, mand. Okay, så nu kan vi klare Magma Sword. Okay, lad os lige se, hvor mange wins vi får for Magma Sword. Lush. Nemt. Wow, vi fik 200.000. Jeg siger heller ikke, at vi har købt, så vi har ekstra wins lige nu. Men det har vi ikke også. Would you buy to buy Lucky? Hvad gør Lucky? Okay, kan du bare fight her, mens jeg... Vind det! Okay, stop. Pull. Vi kan få vores magma æg nu. Er vi klar? Hat for free. Skal vi også have noget fedt? En legendarisk! Vi fik en legendarisk. Okay, lad os lige se. En legendarisk. Plus 50. Det er slet ikke nok. Plus 50. Lad os lige equip best. Det er ikke engang en af mine bedste. Okay. Auto train on. Off. Vi er klar til Lion's Tooth. Lad os prøve Lion's Tooth. Og se, hvor mange wins vi får for den her. Hvad er det? 1 million. 1 million. 1 million. Kan vi hatche et æg? Vi kan hatche et OP space egg.
Okay, så skal det altså være fedt. Så skal det være legendarisk eller derover. Det er episk. Jeg tror altså ikke, at legendarisk, det må bare sige. Vi har Lion's Tooth Sword equipped best. Yes. Så lad os lige se, hvor mange rebirths vi kan få af det. Det koster 1,2 millioner rebirths lige nu. Vi er på 150% lige nu. Skal have mig. 200% er vi på nu. Okay. 210% nåede vi op til. Okay, så når vi svinger nu, får vi hvor meget? 609.000. Okay, der er stadig langt op til 6 milliarder. Det vil jeg gerne lige have lov til at påpege. Jeg vil gerne lige have lov til at påpege, men der er nogle ting, vi kan købe for Robux, som vi har ikke. Denne her for eksempel, vi kan blive super lucky. Så kan det være, at vi bedre kan få vores mythic. Så det prøver vi lige. Super lucky. Ja. Men vi har købt psyko meget lucky, så hvis vi kører den her nu, så er der en stor chance for, at vi får epic. Et godt spil. Det er 1000 Robux lige ud af foret. Så får vi en epic nu, ikke også? Det tror jeg ikke, vi gjorde. Bare sige, det føler jeg ikke, vi gjorde. Det gjorde vi ikke. Og så gør vi det en gang til. 1000 Robux. Du er fuldstændig sindssyg, kompagin. Hvad skal du bruge alle de her Robux? Det er ikke en epic, det der. Men hvis vi får en epic mere, så kan vi lave en guld. Okay, det målet nu. En epic mere, så kan vi lave en guld. Der er 30% chance, for den kommer nu. Okay, okay. Vi kan lave en hacket kat, du kan vi ikke? Vi kan lave en guld hacket kat. Vi har 550 nu. Hvor meget fik den? 825 er også en ting, åbenbart. Okay, men jeg vil gerne have en legendary. Giv mig en legendary. Eller en episk. Nej! Men prøv at se, hvor hurtigt vi slår nu. Det gengæld har vi ikke nogen aura. Hvis vi køber en aura til 500 Robux. Det kan vi godt. Det kan vi godt, ikke også? Det kan vi godt. Det ved jeg ikke. Det skal vi ikke have. En aura. Vores første aura. Gange 6. Så hvor meget får vi nu? What? Steg den lige til 5 millioner per swing lige nu? Men altså, hvis vi ikke har auraen på, hvad? Unequipped. Så er den 8. For 6 gange. Okay. Den er sindssyg. Den er fuldstændig sindssyg jo. Okay. Jeg har lige brugt en lille smule Roblox mere. Jeg så, at man kunne købe, så man fik mere strength. Og nu får vi 32 millioner strength per. Vi har. Okay, vi er allerede. Stop. Vi kan allerede nu klare Longclaw. Jeg er klar til bare at smadre Longclaw nu. Er vi klar? Til at se, om de. Okay, det gik stærkt. Nå ja, jeg har købt også for 100 Robux. Så kunne man købe, så der ikke er den der nedtælling til at starte med. Det er smart, når vi bare gerne vil have så meget som overhovedet muligt. Hvor meget får vi? Vi får 6 millioner wins per gang. Okay, jeg er lidt håbet på flere, det må jeg sige. Det er okay. Det er okay, fint nok. Ja, der er lige 2.500 strength. Nice, vi kan claim en bunny ears, hvis der har været nogen tilbage. Der er der ikke. Der er kun 0 tilbage, så den kan vi ikke claim. Vi har ellers fået alt det, vi skulle for at claim den. Jamen, det er jo skønt, den lige fortæller mig, at jeg kan claim en, der er 0 tilbage af. Alright. Med 200 millioner nu kan vi rebirth for mange gange. 5-6 gange. Okay, 5-6 gange. Hvor mange gange kan vi skip? Hvad koster det at skip her? 200 Robux for at skip 1. Au, det er mange. Okay. Lad os lige få auto-train on. Nu får vi 38 millioner per klik. Jeg ved ikke, om det var det værd rebirth, men vi skal op og have. Lad os lige prøve at se, hvor meget har den her. Den er 44 milliarder string, den der. Det kan vi slet ikke. Og det kan vi, men hvis vi får 44 milliarder string, så må vi selv kunne klare den, ikke? Også selvom der står 100 milliarder recommended. Let's go. I mellemtiden, så kan vi jo lige hatche sådan en her igen, selvom. Jeg tror ikke, den kommer til at være god, den her. En episk infernal demon. Jeg tror ikke, den kan noget som helst, når man bare sige. Jeg vil nødt til at kunne sælge dem, mand. Vi kan få flere pets. 100 pet er det, vi skal have, mand. En fjerde pet-slot. Det tror jeg, med nok. Nej, det er ikke engang fjerde. Nu har vi plads til 7. Oh my god. Okay, det var det, vi manglede. Og kan vi ikke få flere? Kan vi lige se, vi kan få flere? Jamen, vi kan ikke få flere. Okay. Okay, det var det, vi manglede. Så hvor er vores dårligste pet nu? Vi har alle mulige skraldpets nu. Okay, så skralder de det heller ikke. Okay, fint nok. Så nu får vi 67. Okay, nu sker der eddermame noget. Det kan jeg godt lade for. Okay. Vi har nu 50 millioner. Vi burde kunne tage final boss. Vi kan sagtens tage final boss. Men hvor mange fik vi? Vi har. Så får vi 27 millioner wins. Alright. Nemt. Okay. Men inden vi går videre, så føler jeg lige, at vi har brug for at vide, om vi kan tage Evil Prince. Vi kan godt tage Evil Prince. Så får vi 37 millioner. Sæt den her Evil Prince. Så får vi Evil Luffy Peace. Endelig mødes vi igen. Den her gang for sidste gang, fordi jeg har den her nu. Yeah. Er du klar til at møde dit endelige? Hvad? Dumme drage? Rød du ud af med ned det hele? Ej, hvor fejl. Så er du fat. Hvad? Ej, jeg gør. Dammit! Hvis vi nogensinde skal kunne klare dragen, så er du nødt til at like den her video og subscribe. Så ses vi forhåbentlig til dragens nedgang.